Ja, så er klokken 13:00 på mit ur, og der røg welcome screen, men det gør måske ikke så meget. Jeg kan i hvert fald sige velkommen til webinar, og Kasper og jeg, vi har glædet os til at fortælle jer lidt om nogle udvalgte analyser, som handler om økonomisk og faglig styring på det specialiserede voksenområde, nærmere bestemt botilbud og bostøtte, så det kommer vi til at gå i gang med lige om lidt. Og undervejs har vi lagt op til, at vi stiller jer nogle spørgsmål, som vi gerne vil have svar på fra jer. Og så det håber vi selvfølgelig, at I er med på. Og så må I også godt stille spørgsmål til os. Det sker ved, at man ikke ved at bruge chatfunktionen, men ved at bruge den lille funktion, der sidder til venstre for chatfunktionen, hvor der er to små talebobler i stedet for en stor taleboble, som hedder Q&A. Det er derinde, vi gerne vil have til at skrive spørgsmål, så skal jeg nok samle op på dem i løbet af seancen, og så ser vi, om vi ikke kan nå at svare på en god del af dem til sidst i webinaret. Så det er mere for at sige, at I sagtens skal stille spørgsmål derinde, og vi besvarer dem ikke løbende, men vi har sat tid af til sidst til lige at gå igennem nogle af dem. Jeg vil starte med at dele min skærm, og så vil jeg se, hvordan at det går. Hvordan går det, Kasper? Kan du lige give mig en sådan? Super. Det er jo dejligt, når det går godt. Så ser vi, om det også virker, når jeg skifter til en visning af lidt sådan et oprids over de her store spørgsmål, der er på det her område, som i virkeligheden går ud på, hvordan vi styrer økonomien, sørger for at levere nogle indsatser af høj kvalitet, samtidig med, at efterspørgselen stiger, og borgernes kompleksitet vokser. Vi har samlet nogle overskrifter fra sådan, den seneste tid, som jo illustrerer meget godt, at udgifterne til området er steget, og det forventes at fortsætte, og det er også svært at overholde budgetterne på det her område, så der er altså behov for fortsat at forbedre eller styrke i hvert fald den faglige og økonomiske styring på området. Og der er der jo en række greb, man kan bruge for at prøve at komme nærmere på det, og vi har udvalgt nogen i dag, som vi gerne vil snakke om. Vi vil fokusere på visitation og ressourcetildeling for det første, og den vigtige dialog og opfølgning, der ligger her, og det vil jeg gøre med udgangspunkt i den rapport, som vi udgav i 2019, hvor vi var inde og analysere seks kommuners praksis på det her område. Og så for det andet dykker vi nærmere ned i, som mere konkret, i design af ressourcetildelingsmodel for botilbud og bostøtte, og hvad det er for nogle beslutninger, hvad det er for nogle valg, man kan træffe i løbet af altså når man skal ind og designe dem, og det gør vi med udgangspunkt i, eller det gør Kasper med udgangspunkt i denne her rapport fra 2022, som vi har været så heldige at få lov at lave for Lemvig Kommune, hvor vi var inde og hjælpe dem med at designe deres ressourcetildelingsmodel. Men først noget om visitation og ressourcetildeling, og jeg bliver nogle gange spurgt, hvorfor visitation fylder så meget. Handler det ikke om økonomisk styring? Hvorfor snakker du så meget om visitation, og hvorfor fylder visitationskapitlet 20 sider, når afsnittet om budgetopfølgning kun fylder 10, og det kan man selvfølgelig overveje, men i hvert fald er visitationen jo vigtig, fordi at visitationen, det er jo visitationen, man udmønter serviceniveauet og kommunens strategi på området, og dermed også for, hvad skal man sige, udmøntet budgettet og politikernes beslutninger i forhold til borgerne.
Og det er sagsbehandlerne, der så at sige har nøglen til pengekassen og også har nøglen til at bruge pengene bedst muligt til gavn for borgerne. Og teoretisk kan man inddele visitationsmodeller på en skala fra central visitation, som foregår i en myndighedsafdeling, og så over til decentral visitation, som ligger ude i udførerledet, hvor man det er blandt andet på sygeplejeområdet, er der mange kommuner, der har lagt visitationen ud decentralt. Men det kan man ikke på voksenområdet, hvor der skal træffes en myndighedsafgørelse for indsatser med visitation, og derfor er der central visitation. Og det indebærer, at der er en informationsasymmetri mellem myndighed og udfører om borgerens behov og udvikling. Og det, som mange af de kommuner, som vi har haft med i vores undersøgelse, og vel også efterhånden mange kommuner i landet, de har gjort for at håndtere det, det er at etablere en systematisk og løbende dialog med og inddragelse af udførerledet i nogle kommuner helt inde i, altså have, hvad skal man sige, nogle udførerledere med helt inde i visitationsudvalget. Det giver mere viden om borgerens støttebehov og match til tilbuddet. Hvis man så kigger på, hvordan visitationskompetencen er fordelt i myndighed, jamen så kan man også lave sådan et spektrum her fra noget mere centraliseret til noget mindre centraliseret, hvor det mere centraliserede, det er at have visitationskompetencen liggende i et visitationsudvalg, og det mindre centraliseret, skal man sige, i sin yderste, helt yderst til højre her, jamen der er det jo en sagsbehandler med egen kompetence, eller fuld egen kompetence. Og der kan man jo sige, at den mest centraliserede model med visitationsudvalg jo giver en eller anden en styring, som og en mere en hvad skal man sige, understøtter en ensartethed og en sikring af sådan en ensartet implementering af det politisk besluttede serviceniveau og de strategiske målsætninger. Altså det kan understøtte en styring, men det er jo selvfølgelig også lidt tungt, rent administrativt, og man risikerer i hvert fald, at der opstår flaskehals og noget træghed i systemet, og det kan man selvfølgelig afhjælpe ved at rykke over lidt mere over i den mindre centraliserede retning. Så man skal vurdere, hvor meget styring der er behov for, set i relation til også med omkostningen, den administrative omkostning og den sige, tidsmæssige, forløbsmæssige omkostning i forhold til sagsbehandlingen er. De kommuner, som vi har analyseret, de har også gjort det lidt forskelligt. Nu er det så eksempler fra 2019, så det kan jo have ændret sig mange gange siden lige præcis de her kommuner. Men det er nu også mest for at illustrere, hvordan man kan, der kan være forskel på, hvordan man, hvor man lægger sig henne på det her spektrum, som jeg viste lige før. Og Frederikshavn Kommune har den mindst centraliserede model, hvor færrest indsatser skulle i visitationsudvalg, og flest kunne, altså både de interne botilbud og dagtilbud og bostøtten, kunne være over i, hvad skal man sige, det kunne besluttes af sagsbehandlere eller andre. Hvis man går lidt højere op i centraliseringsgrad, så har man Holstebro og Ikast-Brande kommuner, hvor som begge to har lagt sådan en grænse for, altså en arbejder med en grænse for, hvornår noget skal i visitationsudvalg, hvor Holstebro har lagt den på en indsatstyngde, og det har Ikast-Brande også bare en omkostningstyngde eller en udgiftstyngde for at sætte grænsen for, hvornår noget skal over i visitationsudvalg. Og så har man Gladsaxe Kommune hernede, som er den mest centraliserede udgave, hvor både bostøtte, botilbud og dagtilbud skal i visitations- eller skulle i visitationsudvalg. Nu, som sagt, det er jo ikke nye oplysninger om de konkrete kommuner, det her. Men altså noget af det, som var erfaring i de her kommuner, det var, at det kan være hensigtsmæssigt at vurdere indretningen eller fordelingen af visitationskompetencen løbende afhængig af kommunens aktuelle situation. Så hvis man har et styringsbehov, som er lidt større, hvis man skal have implementeret nogle ændringer, eller hvis man har ændret strategien, jamen så kan man centralisere lidt mere i en periode, men man kan også godt lade pendulet svinge tilbage
og der er fordele og ulemper ved begge dele. Hvis vi så kigger på ressourcetildelingsmodeller, så kan de jo altså den mekanisme, hvormed man tildeler ressourcer til de udførende enheder. Så kan det jo også, den kan være aktivitetsbaseret eller rammebaseret. Aktivitetsbaseret er det ene yderpunkt, hvor der bliver afregnet både internt og eksternt for de indsatser, som man leverer. Og den rammebaserede er jo, at man i den rene form, at man bare får en pose penge, og inden for den ramme skal man så levere de ydelser eller de indsatser, som bliver visiteret. Typisk så har kommunerne af forskellige mere eller mindre indlysende årsager aktivitetsbaseret ressourcetildeling på botilbudsområdet, og mange har også en rammebaseret tildeling på bostøtten, altså den her paragraf 85 støtte uden for botilbud. Nogle kommuner har så også aktivitetsbaseret, eller der er nogle kommuner, der har aktivitetsbaseret ressourcetildeling på bostøtten. Og der har vi snakket lidt om, at vi synes, det kunne være spændende at høre jer ad, om der i jeres kommune er aktivitetsbaseret ressourcetildeling til den udkørende bostøtte, altså uden for botilbud, paragraf 85, uden for botilbud. Og nu skulle der gerne komme en boks op, hvor I kan trykke ja, nej eller ved ikke. Og Kasper, jeg vil snakke lidt om inden, om hvor meget vi troede, det vil blive, at vores bud, det er, nu siger jeg det, 20-25% siger ja, og resten siger nej, og det bliver jo vældig interessant for os at se. Og jeg ved faktisk ikke engang, hvor længe I har til at tænke jer om, men nu får vi se. Det var noget af det, hvor kommunerne i undersøgelsen havde været lidt frem og tilbage i, både i forhold til aktivitets, henholdsvis rammebaseret, men også fuldt aktivitetsbaseret, eller delvis aktivitetsbaseret, eller aktivitetsbaseret med en fast ramme til de faste udgifter. Så det er jo ikke noget, der sådan er fuldstændig klokkeklart og lige til. Lad os se. Nå. Jamen, så er vi da, i og med, at der så er 32%, der svarer ved ikke, så tror jeg da måske, at den er tættere på. Det er der er lidt flere, der har det, procentvis, end vi troede. Spændende. Hold da op. Nå, det må vi så, det er basis for mere indsamling af mere viden på det her område. Yes. Nå. Så kommer jeg ikke videre. Jo, jeg kommer videre alligevel. Super. Men for lige at afrunde den der om ressourcetildelingsmodeller, så er der en række hensyn, som man med fordel kan overveje, hvordan man imødekommer i sit valg af model. Og der er nogle modeller, der understøtter nogle hensyn mere bedre end andre. Og de to hensyn, som bedst understøttes en aktivitetsbaseret model, det er det her med at understøtte en gennemsigtighed i og en præcis afregning i forhold til, hvad det er, man visiterer og betaler for. Og så er der også et incitament i hvert fald for at udføre til at udnytte kapaciteten i en aktivitetsbaseret model. Så hvis man har en rammebaseret model, så er den bedst til at understøtte fleksibiliteten i udførledet i forhold til tilrettelæggelsen af indsatsen, så den er responsiv over for eventuel udsving i borgeren som dagsaktuelle aktuelle behov eller ønsker for, hvordan indsatsen skal være den dag. Og så er der de sidste to hensyn her, som hænger meget sammen i forhold til at understøtte fokus på en rehabiliterende tilgang i sådan til både visitationer, men altså i indsatsen, ikke? Og så understøtte incitamentet til opfølgning på borgerens indsats. Og der er det sådan set begge modeller, der kan understøtte det, men i den aktivitetsbaserede model, der ligger det her incitament til opfølgning og til at fokusere på det rehabiliterende primært hos myndighed, eller mest hos myndighed, og i den rammebaserede model mest hos udfører.
Det, som man dog kan sige, at uanset ressourcetildelingsmodel, så er dialog og opfølgning vigtigt. Den her systematiske opfølgning i dialog mellem myndigheder og udfører, det var noget af det, som gik igen som sådan en helt generelt et vigtigt element i styringen, fordi at man så hele tiden opdaterer den viden, som man har om borgerens støttebehov og sammenhængen til indsatsen, og selvfølgelig også til prisen. Og Kasper kommer lidt tilbage til den måske lidt mere generelle dialog, hvor jeg har samlet nogle udvalgte pointer om opfølgning på de enkelte borgers indsatser. Sådan lidt mere med det fokus. Og de kommuner, vi har analyseret, har haft gavn af sådan ekstraordinære opfølgningsrunder, hvor man blandt andet måske har samlet vendt bunken af paragraf 107 sager og kigget på dem fra en ende af igen, alle dem, man har i kommunen. De har også haft særlig fokus på dialogen med eksterne leverandører. Det er jo ikke nogen, man sådan på den måde kan invitere ind i sit visitationsudvalg eller andre steder, hvor man har sådan en løbende fast dialog ellers generelt, men der har kommunerne så på forskellige måder haft fokus på den dialog, blandt andet ved at have nogle specialister og fagkonsulenter ansat med en pædagogfaglig baggrund, sådan at de kan have kunne gå ind i den her opfølgning på lige fod med udførende. Og så er der også et element, som flere kommuner peger på, som er den her prioriterede opfølgning på borgersager, hvor man ikke drukner i opfølgning laver lige hyppig opfølgning på alle sager, så kan det være meningsfuldt at kigge på dem og se, om der er nogen, man kan med fordel kan følge oftere op på end andre. Og jeg har lige taget eksempler med igen fra 2019, så måske skal vi ikke lægge så meget vægt på kommunenavnene, men det, som er det meningen, det skal illustrere her, det er, at jo større progressionspotentiale måske er herhen til venstre i tabellen på paragraf 85 støtten, der er der meget hyppigere opfølgning, der er lagt ind i forhold til lidt mindre hyppig på paragraf 107 tilbud, og så den mindst hyppige, man kan sige det sådan, på paragraf 108 tilbud, som også er længerevarende, som det hedder. Så tror jeg, at vi skal over til Kasper. Derfor holder jeg op med det i min skærm. Ja, tak. Så prøver jeg lige at starte mit op her. Og jeg skal lige have flyttet rundt i noget her, så jeg lige ved. Sådan der. Så jeg kan lige få et nik fra Camilla måske, hvis hun ser det, hun skal se. Som jeg gerne vil have, hun skal se. Hun giver en thumbs up, så det er jo tegnet godt. Jamen, jeg, som Camilla siger, så vil jeg gerne tage over her, og hun har jo talt lidt overordnet om visitation, om sagsopfølgning, og indrører også lidt omkring det her med nogle mekanismer i forhold til ressourcetildeling. Det jeg gerne vil lige rulle lidt mere ud her i kvarters tid, noget af den stil lidt mere måske, det går på det her med, at vi har været så heldige at arbejde for Lemvig Kommune for relativt nylig, hvor vi har kigget lavet et gennemsyn af deres ressourcetildelingsmodeller på det, der hedder psykiatri-handicapområdet i Lemvig. Det drejer sig i høj grad om os at få kigget på og skabe mere gennemsigtighed i forhold til den måde, man tildeler ressourcer på. Og vi har taget det med i dag, fordi at ligesom rigtig meget af vores arbejde helt generelt, så har det typisk jo værdi for andre end bare præcis den opdragsgiver, som vi arbejder for os i det her tilfælde, til inspiration til andre kommuner end blot lige til Lemvig. Vi står lidt på ryggen af det arbejde, og så også det er selvfølgelig det, vi generelt har arbejdet med den økonomiske styring på voksenområdet her igennem de sidste mange år. Men bare lige til at slå fast fra starten af, altså med en ressourcetildelingsmodel, mener vi en model, som tildeler budgetbeløb til nogle decentrale enheder, i det her tilfælde på det specialiserede voksenområde. Det kan være til konkrete tilbud, det kan også være til områder eller distrikter, og det skal ske ud fra nogle mere eller mindre objektive kriterier.
Ikke altid, men typisk er der, ser man også, at der er flere ressourcetildelingsmodeller, eksempelvis på det specialiserede voksenområde. Det kommer lige tilbage til, at det er en af de designmæssige valg, som man ligesom skal træffe, når man gør det. Vi har identificeret, hvad skal man sige, nogle hensyn, som det er vigtigt at have sig for øje, når man skal ind og designe ressourcetildelingsmodeller, for at sikre, at der er gennemsigtighed i modellerne, og for at der er størst mulig tydelighed omkring de forudsætninger, der ligger til grund for den ressourcetildeling, der er. Og jeg vil ikke sådan gå dybt ind i dem, men jeg vil lige liste dem op, for jeg alligevel have en af gangen. Altså det drejer sig om, at der skal være en vis grad præcision i tildelingen, det vil sige, at der er en tæt sammenhæng mellem behov, indsats og udgift for den enkelte borger. Der skal være en vis enkelhed i modellen, så den er let at forstå at bruge. At udføre har en vis fleksibilitet i tilrettelæggelsen af støtten. At der ikke er alt for mange administrative omkostninger forbundet med modellen. Og at der også er fokus på, selvhjulpenhed, og der i modellen er indlejret en eller anden form for progressionsfremmende, hvad skal man sige, incitamenter. Og i tilrettelæggelsen af modellen, så drejer det sig om at finde en eller anden form for balance mellem de her hensyn, som jeg har oplistet her, og nogle af de her hensyn er mere forenlige med andre. Og derudover så kan man også arbejde med at forsøge at kompensere for nogle af de selvfølgelig mulige ulemper, der så vil være, når man træffer nogle valg i den måde, man indretter sin model på. Og sådan vil det altid være. Og det kommer jeg lige tilbage til, hvad jeg mener med. Og derudover så kan man sige, så er der også forskel på relevansen af de her hensyn, afhængig af, hvad det er for et område på voksenområdet, og hvad det er for en målgruppe, det er, vi taler om. Altså man kan sige, det her hensyn om mindst indgribende indsats og selvhjulpenhed, kan man sige, er måske mere relevant i forhold til den udkørende bostøtte, end det er til botilbud, i hvert fald de længerevarende tilbud, hvor kan man sige, borgerens potentiale for at kunne klare sig selv generelt, kan man sige, er større for bostøttemodtagere, end det er for botilbudsmodtagere generelt. Så det skal man også lige holde sig for øje. Og så endelig så selvfølgelig den kontekst, som modellen skal indtænkes i, er selvfølgelig også noget, man skal tage højde for. Eksempelvis om der er tale om et visiteret eller et uvisiteret tilbud, størrelsen af tilbuddet og den slags. Vi har gjort det på den måde, at vi har forsøgt at lave en generisk model for det her med, når man udformer en ressourcetildelingsmodel, så er der nogle forskellige designmæssige valg, der skal træffes, og det skal de gøres på nogle forskellige niveauer. Og i den her analyse mellem vi har vi ligesom arbejdet med den her model, hvor vi identificerer tre niveauer eller lag i en ressourcetildelingsmodel, og det har vi forsøgt at vise i form af hvad skal man sige, et beslutningstræ. Og det her beslutningstræ, som jeg kaldte det, det er sådan et slags beslutningsværktøj, som ligesom viser, hvad det er for nogle beslutninger, der skal træffes på hvilke niveauer, og hvad det er for nogle konsekvenser, som ligesom også følger med. Jeg tager lige hurtigt beslutningstræet, og så går jeg lidt mere ind i de forskellige niveauer. Det første niveau, det er noget af det, Camilla også var inde på i forhold til det her med ressourcestyring, den her ressourcestyringsdimension, altså den her mekanisme, der ligesom er sat i forhold til, hvordan man tildeler ressourcer. Og det vi så har kaldt det, det er et overordnet princip for tildeling af ressourcer, det vil sige, om der skal ske en aktivitets- eller rammebaseret ressourcetildeling, eller kunne man forestille sig en kombination af de to. Det næste niveau drejer sig om, at der skal træffes en beslutning omkring det, vi har kaldt modellens prisberegningsstruktur. Vi kan se ud til venstre, hvad det er, som vi kalder de her niveauer. Og det, der ligger her, det er, at der også ligesom skal fastlægges nogle principper for, hvordan man beregner timepris og takst, eller fastlægger budgetrammens størrelse. For eksempel ved nogle aktivitetsbaserede ressourcetildeling, differentierede takstmodeller, jamen så, som I kan se her i figuren, jamen så er der noget, man skal ind og træffe beslutning om, altså hvor mange trin skal der være i takststrukturen, hvad er det for nogle spring, der skal være i taksttrappen, og også hvor meget skal der ligesom ligge af støtte i på hvert trin. Det tredje sidste niveau, hvor vi kommer til at være på et meget konkret niveau, det er det her med, at man også skal ind og træffe nogle beslutninger omkring, hvad er det for nogle forudsætninger, man lægger til grund for beregningen af timepris og takst, og den måde, man fastlægger budgetrammens størrelse. Det kommer jeg lige tilbage til sidst. Og endelig kan man sige, så er der sådan en gennemgående ting, man også skal hele tiden tage højde for i de her forskellige niveauer,
det er det her med, hvor bred skal modellen være? Det vil sige, hvor store dele af det specialiserede voksenområde skal modellen omfatte? Skal det kun være en model, der gælder for botilbudsområdet, eller skal den også gælde for andre områder inden for det specialiserede voksenområde, bostøtte eller bofællesskab, eller hvad det kunne være? Så der er også noget, der skal træffes beslutning om der. Nu vil jeg lige gå de her niveauer lidt mere igennem og tale om, hvad det er også for nogle fordele og ulemper, der knytter sig til nogle af de valg, man skal træffe der. Og i forhold til den niveau 1, hvor vi har talt, Camilla talte lidt omkring det her med et overordnet princip i forhold til at få tildelt ressourcer, om det skal ske en rammebaseret, en aktivitetsbaseret tildeling eller måske en kompensationsmodel. Men så har vi det her med, at vi har det ene yderpunkt, som er den aktivitetsbaserede ud til venstre og den rammebaserede til højre. Til venstre en aktivitetsbaseret, der har vi typisk den klassiske BUM-model, der hører til der, mens det er den her pose penge, eller den her faste budgetramme, man ligesom tildeler, når man gør det ud fra den rammebaserede. Og så er det sådan nogle kombinationsmodeller, man kan forestille sig, der kan ligge ind imellem, og et eksempel på det er, at man for eksempel kan tildele et rammebudget, som dækker et botilbuds faste udgifter, det vil sige til husleje, til administration, til ledelse, bygningsdrift og den slags, og så har man så ellers en aktivitetsstyring på de variable elementer af udgifterne. Det er nogle modeller, vi ser, som man også gør brug af. Vi har kigget på, hvad det er selvfølgelig. Der vil altid knytte sig nogle fordele og ulemper til, når man træffer nogle valg, både i forhold til, at man organiserer sig, og når man indretter sin budgetmodeller, ressourcetildelingsmodeller. Og det her er ikke sådan en udtømmende, den her tabel er ikke en udtømmende liste over de fordele og ulemper, der kan knytte sig til de her forskellige måder at tildele ressourcer på, men det er nogle eksempler, og jeg vil heller ikke gennemgå den slavisk, jeg vil bare lige trække for at ligesom illustrere, hvad vi mener med det her. Jamen altså, tager man den aktivitetsbaserede ressourcetildeling, så kan man sige, jamen, en af fordelene i udgangspunktet ved DM, det er, at udfører har et incitament til at sikre en så høj belægning som muligt i for eksempel et givet botilbud, eller tilpasse driften, så, hvis man siger, så budgettet balancerer. Får man som botilbudsleder for eksempel ikke realiseret en eller anden form for forudsæt belægning i et botilbud, så betyder det jo, hvad skal man sige, alt andet lige i hvert fald, at man ikke får dækket botilbudets udgifter, og på den måde skal man egentlig forholde sig til, hvad kan man så gøre i den situation. Og en af de mulige ulemper, vi så ser ved den aktivitetsbaserede, jamen det er, at der sammenlignet med den rammebaserede, godt kan knytte sig lidt flere administrative omkostninger til. Og det er jo det der med, at i en takststruktur er det jo typisk sådan, at man løbende skal forholde sig til borgers indplacering på taksttrappen og lave en faglig vurdering af det, og være i dialog myndighed og udføre i dialog omkring, hvad er den mest, hvor skal den pågældende borger ligesom indplaceres i en given takststruktur. Det er klart, at de her, som jeg var inde på, nogle af de her ulemper, som befinder sig, som knytter sig til nogle af de her forskellige modeller, jamen, man kan godt arbejde med at kompensere for nogle af de her ulemper, som ligger i de her modeller. Og igen, jeg vil ikke sådan gå ind slavisk og tage de her, hvad det er for nogle muligheder, man ligesom har for at kompensere, men det, man kan tale om, for eksempel i den aktivitetsbaserede ressourcetildeling, som ligesom er i toppen af sliden her, jamen, det her med at udføre i udgangspunktet ikke har et incitament til at arbejde rehabiliterende, kan man sige, der er en måde at gøre det på, det er, at man systematisk følger op på borgerens ydelse i dialog mellem myndighed og udfører. Det er en måde, man ligesom kan forsøge at arbejde med den mulige ulempe, der ligger i den indretning af sin ressourcestyring. Og det andet, det handler om det her med, at den her aktivitetsafregning, som ligesom er beregnet og aftalt, at den kan være skæv, kan man sige, set fra udførers side, altså man simpelthen kan realisere den forudsatte timepris, der er i forhold til en given støttetime. På den anden side, kan man sige, fra myndighedsperspektiv, der kan man også gå ind og kigge på det her, jamen altså bliver der egentlig leveret ydelser som visiteret. Og der er det her med, at man med fordel kan gøre brug af løbende ligesom at følge op på både aktivitet og produktivitet for ligesom at imødekomme nogle af de her nogle af de her mulige ulemper, der knytter sig til den her type model. Og det samme gælder sådan set også den rammebaserede. Bare lige knytte en lille kommentar til det, og det er igen, at i den rammebaserede tildeling, jamen, der sker det jo ikke nødvendigvis, det kan der, men der sker jo ikke nødvendigvis en registrering nogen individoplysninger
af støtteomfanget, at der ikke er en afregning mellem myndighed og udfører. Men der er det også hensigtsmæssigt, at man ligesom løbende mellem myndighed og udfører er i dialog omkring data, blandt andet for at sikre, at der er et match eller en vis afstemthed mellem budgetrammen og så aktivitetsniveauet. Hvis vi bevæger os videre til niveau 2, som var det her med prisberegningsstruktur, altså nogle beslutninger omkring, hvad er det for nogle principper, man lægger til grund for at beregne timepris og takst. Og der kan man sige, eksempelvis ved den aktivitetsbaserede ressourcetildeling, jamen der handler det om at træffe valg imellem, skal vi køre med en differentieret takststruktur, med en basistakst og nogle ydelsespakketakster, eller skal vi i stedet for køre med nogle gennemsnitstakster, og hvor mange i så fald, og arbejder man med. Beslutter man sig for en differentieret takststruktur, så er det igen de her valg, man skal træffe omkring, hvor mange trin skal der være i ens model, hvor brede skal de her trin være, og hvordan skal de springe så være i den givne takststruktur. Og der, ligesom vi havde et spørgsmål til jer tidligere omkring det her med, hvad jeres tildeling, ressourcetildeling er i forhold til paragraf 85, så synes jeg også, det kunne være interessant at spørge jer, om I har en differentieret takststruktur og takstmodel på botilbudsområdet. Og det har vi da igen, det vi ikke snakket om, Camilla og jeg, men altså mit bud er da i hvert fald, at 50% vil kunne sige ja til som minimum, at man har en differentieret takstmodel på det her område. Camilla, hun gætter på, at det er en anelse højere, men det kunne vi da godt tænke os, at få jer til at tænke på. Så hvis I lige får lige lidt tid til det, og det kan også være, at der kommer nogen ved ikke på det. Det gør der nok. Og Camilla fik sørme ret. Det ligger en anelse højere, men jeg synes selv, jeg fik sagt minimum halvdelen, så jeg synes alligevel også, at jeg har en lille smule ret. Men 62%, som siger ja til at have en differentieret takstmodel på det her område. Så det er jo sådan set nogenlunde, som vi måske forventet, kunne man sige. Der er selvfølgelig også fordele og ulemper, som knytter sig til, når man går ind i de her, skal træffe de her valg omkring at få fundet ud af, hvad det er for nogle principper, man skal lægge til grund for at få fat i prisberegningsstrukturen i sin ressourcetildelingsmodel. Og her har jeg bare lige taget udgangspunkt i, at anvender man for eksempel træffer en valg om, at vi skal have en differentieret takstmodel på botilbudsområdet, så er der nogle fordele og ulemper, der knytter sig til det. Nogle af de fordele, som man kan identificere her, der i udgangspunktet kan der være en højere grad af gennemsigtighed og sammenhæng mellem indsats og pris, og at den differentierede takstmodel i højere grad ligger op til, at man kan arbejde med nogle individuelle priser, som afspejler varierende støttebehov og indsatser, i modsætning måske til nogle gennemsnitstakster, som på samme måde ikke er individualiseret. Og endelig også, at en differentieret takstmodel også kan være med til at reducere den anvendelse, man har af tillægstakster. Og igen, en af de her mulige ulemper, jamen det er, at de her differentierede takstmodeller, godt kan vi høre i hvert fald mange kommuner sige, at de er sådan set ret ressourcekrævende at administrere, og det hænger selvfølgelig sammen med det her med, at der jo løbende skal ske en eller anden form for tilpasning af borgeren i forhold til de forskellige niveauer, der er i taksttrappen. Og det kan man igen arbejde med at kompensere for det, for eksempel måske med arbejde, hvis man har en tildeling af pakker på området, støttepakker, så kan man også forsøge at arbejde med at skabe en vis form for fleksibilitet for at udføre i det, give noget rummelighed i støttepakker, som man ikke, som i mindre grad ligesom skal ind og være i dialog med myndigheder omkring, hvordan skal justere op og ned i de her tildelinger. Endelig kommer vi til det her niveau 3, hvor vi kommer helt ned og snakker meget konkret omkring nogle forudsætninger, helt konkrete forudsætninger, der skal ligge til grund for timeprisberegninger og takstberegninger. Og der kan man sige, i forhold til at beregne en timepris til støttetimer i en ydelsespakke, så handler det jo om på den ene side at tage stilling til, hvad udgangspunktet er for at få skabt nogle forudsætninger i forhold til, hvad er det for nogle støttetimer, der skal indgå i den takstberegning, og på den anden side også, hvad er det for nogle
udgifter, der skal med ind i den beregning. Og det har jeg bare lige en lille smule med på her til sidst. Altså, jamen, det må vi arbejde på, det er, at ser man på, hvordan timefordelingen er for en socialfaglig medarbejder, så kan man sige, at den her tabel, vi har taget med her, jamen, det viser, at hvordan man kan arbejde med at få nedbrudt en fuld årsnorm til henholdsvis fremmødetid og fravær. Og det tabellen også viser, det er, hvordan man yderligere kan få nedbrudt fremmødetiden til tid, der drejer sig om tid med borgere, om borgere og uden borgere, og også hvad det er for nogle forudsætninger, man lægger ind i forhold til fravær. Og de kommuner, vi har været i dialog med, der vi ligesom har forsøgt at skabe den model, som vi ser her, og man kan gøre det her på mange måder, det her det er, en måde, vi har forsøgt at få defineret de her forskellige, måder at gøre tid på, hvor vi snakker om direkte tid, og vi snakker om indirekte tid, og vi snakker om fremmødetid. Og det er lidt forskelligt, hvordan kommunerne gør det her, men det her det er i hvert fald en måde, hvordan man kan arbejde med det på. Og vi har i vores rapport gjort meget, meget, meget mere rede for, hvad det er, der ligger i det her, og hvad det er for nogle forskellige måder, man gør det her på i kommunerne, dem vi har fat i. Så på den ene side, så har vi noget omkring, at vi skal have styr på timefordelingen, og på den anden side, så er det udgifterne, der ligesom skal indgå i beregning af en pris på en støtteteam. Og det, som den her tabel viser, det er, i kommuner, vi har haft fat i forbindelse med den her analyse i Lemvig, jamen det, som det, der er fælles for dem, jamen det er, at man typisk inkluderer, det, der typisk inkluderes i udgiften til en støtteteam, jamen det er lønudgiften til fagpersonale, og det, der også er fælles, det er, at der er nogle udgiftstyper, som ikke bliver inkluderet i prisen for en støttetime, og det er det her med ledelse, administration, tilsyn og bygningsdrift, og det ryger typisk over i basistaksten i stedet for. Og der hvor det så, kan man sige, der hvor vi ser, hvor det varierer, hvad det er, man lader indgå i timeprisberegning, det er sådan noget som udgifter til kompetenceudvikling, kørsel, IT-udgifter og forsikring og materialer. Så man kan gøre det her på rigtig mange forskellige måder, og igen, i vores rapport har vi ligesom gjort red for den variation, vi ser, og hvordan man gør det forskelligt. Det var sådan set det, jeg vil have min udfoldning af vores beslutningstræ, og som ligesom bygger på vores rapport og vores analyse i Lemvig. Og jeg skal lige sige selvfølgelig, inden vi lige går over til den sidste del af webinaret, at hvis I vil vide mere om dels som vores, den har nogle år på banen, men stadigvæk meget relevant, vores analyse af den økonomiske styringsspecialiserede voksenområde, og også den her lidt senere analyse, vi har lavet for Lemvig Kommune omkring ressourcetildelingsmodeller, det kan I selvfølgelig finde på vores hjemmeside via de her links, hvor vi også lige kan se i Q&A undersøger, om vi godt kan sende de her slides ud. Det er jeg ret sikker på, at vi gør i efterfølgende, så der kan man klikke på de her links. Men ellers, tag kontakt til Camilla eller jeg, hvis I har nogle spørgsmål eller noget, I vil vende, så er vi meget åbne for det. Og ellers så vil jeg jo trykke på den sidste her, og kigge på Camilla også, om der er nogle spørgsmål. Nu har jeg ikke lige kunne følge med i den der Q&A, om der er nogle spørgsmål, som der skal tages op her til sidst, eller hvordan det ser ud. Der er lige et par stykker, og nu vil jeg så ikke... tænker jeg, at nu er jeg den, der så stiller dem, og så kan jeg jo være behjælpelig med at være med til at svare på dem, hvis du tænker, at det er hensigtsmæssigt. Men der er et spørgsmål om, hvad det vil sige, at der skal være fleksibilitet i tilrettelæggelsen af støtten, og jeg tror, det knyttede sig til den pind om fleksibilitet hos udføreren, og formentlig også primært knytter sig til bostøtten. Men kan du sætte lidt flere ord på det? Altså det som jeg synes, vi i hvert fald løber ind i det vi hører fra de kommuner, vi også havde med i. Vi støtter os op af nogle kommuner, som vi var ude og afdække praksis i forbindelse med, at vi også hjalp Lemvig med ligesom at få give et billede af, hvad det var for en variation, vi så i forhold til, hvordan man får indrettet sin ressourcetildelingsmodel. Og man kan sige, det der egentlig ligger i det, det er bare, at man har vurderet, at det er væsentligt, når man indretter ressourcetildelingen, at man sørger for, at det er så lidt rigid for at udføre, ligesom at få tilrettelagt og planlagt den støtte, man giver i hverdagen. Og det er fordi, som Camilla var inde på, jamen, altså, der,
der sker jo per definition, er der en central visitation på det her område, og typisk er det jo ikke sådan, at man som socialrådgiver og visitator på det her er sådan meget i frontlinjen og har stor berøring med, hvordan man egentlig på den mest hensigtsmæssige og mest omkostningseffektive måde tilrettelægger den støtte, der bliver givet, eksempelvis i forhold til en udkørende bostøtte. Så det er rigtig for os at se et væsentligt hensyn, at man sørger for, at der er, hvad skal man sige, tilstrækkeligt også, at man overlader også noget til nogle faglige vurderinger derude, set i lyset af den støttetildeling, som der sker fra myndigheds side. Og det ved jeg, Camilla, vil du... Det som jeg helt konkret også kommer til at tænke på, det er nogle af de her, altså jeg har indtryk af, at nogle af de her borgere har nogle behov, som varierer sådan temmelig meget, ja. Og som ikke skal sættes på formel, at man har, at det skal være 3 timer hver uge, men det kan jo godt være, at vedkommende har brug for 5 timer den ene uge, og så kan nøjes med 1 time den anden uge. Det er den type af fleksibilitet, Og en måde at komme derhen er også at arbejde med den der fleksibilitet, den der rummelighed i de der, i den, hvad skal man sige, i de støttepakker, man eksempelvis visiterer til. Så har jeg også fået et spørgsmål, som lyder på, om vi kan sige noget om vores erfaringer med, at bostøtten arbejder med progression, og hvad botilbudenes motivation til progression er i forhold til tildelingsmodeller. Det er lidt to spørgsmål, hvor jeg vil sige, altså du kan sige botilbudenes motivation, hvis jeg må sige lidt om det sidste. Altså teoretisk set ligger der jo ikke i tildelingsmodellen en motivation for botilbudene til at arbejde med progression hos borgeren. Nu hvis man afkobler alt, hvad der handler om faglige ambitioner hos det socialfaglige personale, hvor jeg tænker lidt, at det nok ikke altid er deres faglige motivation, tror jeg nok. Den kan jo sagtens være stærk nok til, at de arbejder med progression. Den økonomiske motivation, det økonomiske incitament, der er indbygget i modellen, er jo, at man, at man ikke har et incitament til at arbejde for progression, fordi så vil man blive sat ned i ydelse eller i takst. Men altså, det er mere for at sige, sådan en helt karikeret økonomisk incitamentsmodelmæssigt, så er der jo ikke indbygget et incitament i modellen, men det faglige incitament har vi jo ikke mulighed for at tage højde for, når vi kigger på modellen. Og så er det også, at hele det her dialog-element jo også kommer ind og har en rigtig stor betydning i forhold til den dialog, man har, både med de interne og med de eksterne tilbud om den enkelte borger og den enkelte borgers støttebehov og udvikling og indsats og mål og resultater, at den, den jo også, det er jo den, den er sådan ligesom med til at trække det derhen, hvor man alligevel arbejder for progression, selvfølgelig. Ja, og det gælder såvel egne tilbud som de tilbud, man køber ud i byen. Og jeg ved ikke, om jeg kan sige noget om vores erfaringer med, at bostøtten arbejder med progression. Altså andet end, at vi har mange, altså de udsagn, vi har fra kommunerne, er vel sådan relativt enslydende, at det er også det, der sker. Og de kan heller ikke rigtig andet, fordi ellers så sender de til, som det er sådan et udsagn, jeg hørte jævnligt, at man er nødt til at hjælpe hinanden med og så få fuldt op, fordi at ellers så, så er der for mange opgaver og for lidt personale, for eksempel. Jeg håber, det var sådan nogenlunde svar på det. Det var i hvert fald svar på, hvad vores erfaring er. Og så er der en, der spørger, om vi er bekendt med status på arbejdet med en ny takststruktur. Det er jeg ikke personligt. Ja, og hvis vi ser takstbekendtgørelsen, som vi taler om, så tjekkede jeg faktisk op på det lige inden vi gik på. I tilfældigvis. De oplysninger, jeg havde en forståelse af, at det allerede skulle træde kraft her 1. januar 23, men det jeg kan se af nogle af de der rammeaftaler, der er blevet vedtaget her i september, der fremgår det, at det først bliver først i 1. 24. Så det er det, jeg tror, det er det bedste mandsbud lige nu.
at det først er der, det træder i kraft. Men igen, det er ikke noget, jeg har andre steder fra end en af de her styringsaftaler, der er lavet i en af regionerne. Så det er mit bedste bud. Ja. Vi har et enkelt spørgsmål tilbage, med klokken er jo så til 1:45. Altså, det kan måske kan man svare kort på det. Fordi det er et spørgsmål om den aktivitetsbaserede model, indeholder et incitament til, at man i princippet kører med for få botilbud, så man ikke risikerer tomme pladser. Og det vil jeg ikke mene, at det kan godt være, at man kunne høre det, der blev sagt derhen. Det ved jeg ikke. Men jeg vil ikke mene, at det er det, der ligesom var budskabet. Men nærmere, at udfører har et incitament til at have så høj belægning som muligt på sit botilbud. Fordi der også er nogle faste udgifter, der skal dækkes. Så jeg tror ikke, det er rigtigt at fortolke det derhen, hvor man kører med for få botilbud bevidst, så man ikke risikerer tomme pladser. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det er mere over det her med, som, at der er jo en eller anden forudsat belægning, som ligger til grund for den måde, man afregner på. Og det er jo det, der gør, at man som den enkelte botilbudsleder har det her incitament til hele tiden ligger og optimere belægning for, at man kan få dækket sine udgifter, eller alternativt tilpasse sin drift derefter. Godt. Der er ikke flere spørgsmål, og der er heller ikke plads til flere spørgsmål. Og klokken 13:47. Så vi siger mange tak, og ja. Fedt, at I gad at lytte med. Jeg håber simpelthen, at I har fået noget ud af det, og de der rapporter kan jo findes på Vives hjemmeside, også via de linker. I skal nok få plancherne ud på en eller anden måde ret snart. Tak for nu. Ja, tak for at lytte med.